fra lysbro, sort kabel. Først er on-off for selve blinkmønstret, orange for løbelys til venstre, blå for løbelys til højre, lilla er on-off for arbejdslys samt sidelys, gul skift mønster for selve lysbroen, selve blinkmønstret, grå skift mønster på arbejdslyset plus sidelysene, grøn er natsænkning med 50%, brun tænder for arbejdslys for. Derudover er der ekstra valgbare funktioner, som har hver deres farve her. Lys rød, det er on-off. Lys brun er også on-off. Lys blå, hvis man kun har lys i venstre side. Lys lilla, hvis man kun vil have lys i højre side. Lys gul kan man slukke for alt lys i fronten. Lys grøn kan man slukke for alt lys bag. Hvid er natsænkning med 30%. Funktioner, der ikke anvendes. Det er vigtigt, at disse isoleres og må ikke røre hinanden, da det kan skabe forstyrrelser i selve betjeningen. Ønskes nogle af disse funktioner, kan de udskiftes med funktioner fra standardopsætningen. Styring af Skyline lysbro foregår gennem den medfølgende kontrolboks og selve betjeningspanelet. Fra selve kontrolboksen udgår 10-ledet kabel som medfølger, hvoraf de 8 passer til hver af de funktioner, der kommer ud fra lysbroen, og har hver 8 funktioner. Brun er knap 1, og lilla er knap 2, blå er knap 3, orange er knap 4, gul er knap 5, hvid er knap 6, grøn er knap 7, og knap 8 er det den grå ledning. Derudover kommer der plus og minus kabel ud fra, som tilsluttes den røde og den helt tynde røde samt hovedstrømkablet fra lysbroen tilsluttes minus. Skal tilsluttes samme batteri, ikke 2 strømforsyninger. Derudover kommer sort hovedkabel fra lysbroen plus et lille tyndt sort kabel, som også kommer herop fra selve styreboksen. Hermed er alle knapper forbundet i henhold til standardindstilling, hvor on-off, som starter selve lysmønstret, og knappen under, det vil sige knap 5, skifter lysmønstret ved et tryk frem. Løbelys venstre, løbelys højre, tænder for arbejdslys, som kan skifte i forskellige mønstre, hvor det kun er eventuelt endearbejdslys eller arbejdslys fremad, der kører, enten konstant eller blinkende. Og arbejdslys og 50% natreduktion. Har man købt Transform-modellen, den som kan lyse både blå og gul, kan det være en fordel at skifte ud i standardopsætningen. Transform-modellen har 84 blinkmønstre. Og sættes den op som standardopsætning her, vil det betyde, at hver eneste gang man skal skifte mønster, så trykker man et frem. Det vil sige, at man har 84 mønstre, som man må blade igennem slavisk. Det kan derfor være en fordel at skifte ud og så have 3 on-off knapper, således at man kan starte 3 forskellige steder i selve lysmønstret. Det er sådan, når man slukker for selve lysbroen, og man starter den op igen eventuelt dagen efter, så vil den starte i det mønster, som man anvendte sidst.